Hej og velkommen til CSS-kurset her på nemprogrammering.dk Mit navn er Thomas og jeg vil være din underviser på dette kursus I de næste mange videoer, der vil jeg forhåbentlig lære dig en hel masse om CSS Kurset det er for begyndere, så det forudsætter ikke at du har noget kendskab til CSS for ligesom at kunne følge med Jeg vil dog anbefale at du har et vis kendskab til HTML inden du går i gang med det her kursus man lærer nemlig typisk HTML, inden man lærer CSS. Så hvis du ikke allerede kender til HTML, jamen så hop lige tilbage og se vores kursus i HTML. Det er også gratis, så det kan du hurtigt lige gå igennem, inden du går i gang med det her CSS-kursus. Videolektionerne i det her kursus de vil være bygget op på den måde, at vi typisk starter ud med en lille slide, en lille slideshow, som forklarer sådan de grundlæggende ting, som vi skal gennemgå i videoen, altså teorien bag. Derefter så hopper vi over i vores editor, og prøve at lave de her ting i praksis, så du kan se, jamen, hvordan skriver vi de her ting, og hvordan ser det så ud i browseren, når vi har gjort sådan, som vi har gjort. Når vi så har været over i editoren, og vi har prøvet tingene af, jamen, så er videolektionen faktisk forbi. Det vil sige, den er forbi øh, i forhold til videoen, men for dig der er, vi, der er lektionen ikke helt forbi, fordi der er nemlig en række øvelser til hver øh, video, som jeg vil opfordre dig til at gennemgå og prøve kræfter med, inden du går videre til den næste video. Ved at lave øvelser, så øhm, får du tingene meget bedre ind under huden Og øhm, det vil altså gøre, at du, du lærer tingene hurtigere og nemmere, øh, hvis du prøver de her øvelser af Så husk øvelserne efter hver lektion Og øvelserne, dem finder du selvfølgelig under hver video herinde på nemprogrammering.dk Men lad os komme i gang med kurset Og øhm, det som den her video den rent faktisk handler om, det er en introduktion til CSS Hvad er det for noget, hvad bruges det til og hvordan fungerer det egentlig? Så hvad er CSS egentlig for noget? CSS, det står for Cascading Style Sheets. Den bedste måde at forklare på, hvad CSS det egentlig er, det er ved at se det i forhold til HTML. HTML det er et struktursprog, hvor CSS det er et layoutsprog. Så med HTML, der går du ind og siger, "Jamen hvordan skal strukturen være på min hjemmeside?" Hvor skal navigationen være? Hvor skal footeren være? Hvor vil jeg have placeret et logo? Hvor skal min brødtekst være placeret henne? Altså du laver selve strukturen og fortæller, jamen, hvor skal mine forskellige elementer være henne? og hvor skal de være positioneret i forhold til hinanden. Med CSS, der går du så ind og farvelægger den her struktur, kan man sige. Du går ind og siger, jamen, hvor stort skal det her logo så være? Hvor bredt skal det være? Skal der være en baggrund på min footer? Øhm, hvor stor skal min font være på min hjemmeside? Så du, du går ligesom ind og... og, og og farvelægger den struktur, som du har lavet, og du, du laver et layout på strukturen. Og det er så altså CSS, du gør det med. Man kan sige, at hvis du ikke havde CSS, jamen så ville din hjemmeside godt nok være meget kedelige kedelig at se på, og det ville egentlig bare være sådan en plain tekst, der måske er, er struktureret lidt i forhold til hinanden på siden. Men med CSS, der kunne du altså gå ind og få lavet et rigtig flot layout, og, og lave en, en, en hjemmeside, som er lækker og, og pæn at se på. CSS, det findes i forskellige versioner. Det grundlæggende CSS, det er CSS2, og det er nok mest af alt det, vi bare kalder for CSS. Derudover så findes der CSS3, og der går nok heller ikke så mange år, før vi også har CSS4 og CSS5 osv. Det her kursus, det vil hovedsageligt fokusere på det, der findes i det grundlæggende CSS. Vi vil også komme ind på nogle enkelte ting fra CSS3, men kurset det vil hovedsageligt fokusere på det grundlæggende CSS. Selvom at vi snakker nye versioner, så skal du ikke se CSS3 som en helt ny måde at skrive CSS på. CSS3 det er i virkeligheden bare nogle nye muligheder, som er bygget oven på det grundlæggende CSS. Så hvis du skal lære CSS, jamen så skal du selvfølgelig lære det grundlæggende først, og så anbefaler jeg, at du så går videre til de her nye muligheder, som der findes i CSS3. når den engang kommer en CSS4 og en CSS5, jamen så kan du også lære de nye muligheder, der findes inden for det. Men at lære det grundlæggende CSS, jamen det er altså det, der danner grundlag for øh, at kunne det overhovedet. Så derfor så vil vi i det her kursus fokusere på CSS, altså alt det grundlæggende, og så kan du selv prøve at arbejde videre med, med de her nye muligheder, der findes i CSS 3. Faktisk så har vi et kursus her på siden, som øh, også beskæftiger sig med CSS 3, så det kan du jo passende se efter det her kursus. Men øh, det var lidt om CSS helt generelt. Lad os se på, hvordan du kommer i gang med CSS. Det, du skal bruge for at begynde at skrive CSS, det er selvfølgelig, at du skal bruge en editor. I det her kursus, der bruger vi editoren Atom, men øh, du kan sagtens bruge andre editors. Der findes rigtig mange øh, på markedet. Øh, Nogle er bedre end andre, men CSS det er så simpelt, at langt de fleste editors de kan håndtere, at øh, du skriver CSS i dem. Så øh, du kan bruge NetBeans, du kan bruge Notepad, du kan bruge Sublime Text. Du kan bruge Visual Studio, du kan bruge Dreamweaver, du kan bruge alle mulige typer af editors. Men i, den her, i det her kursus, der bruger vi Atom. Du skal selvfølgelig også bruge en browser, og det har de fleste, så det tror jeg ikke bliver et problem for dig. Og så, som sagt før, så skal du have lidt viden om HTML, for at det ligesom giver mening for dig, når vi begynder at kigge på en HTML-side, hvad det egentlig er for noget, vi går ind og arbejder i. Så skal du selvfølgelig også bruge noget mod til at lære, for uden det, så kommer du ingen vegne. Så vær klar til at, øh, at tage imod en masse læring, og vær klar til at prøve de her øvelser af, som du finder under videoen. Lad os prøve at hoppe ind i Atom, og komme i gang. Jeg er her hoppet ind i Atom, og ind i Atom, der har jeg startet et nyt projekt. Hvis du ikke kender Atom og gerne vil i gang med det, jamen, så er det faktisk bare at google det og installere det. Det er relativt nemt, og i vores CSS-kursus, der viser vi også, hvordan du gør det. Men Atom er super simpel, og det er rigtig lækkert at arbejde i, når du begynder og skal lave sådan nogle simple ting, som CSS det egentlig er. Så jeg vil klart anbefale, at du i hvert fald prøver det af. Men herinde i Atom, der har jeg startet et nyt projekt, og det er mit CSS-projekt. Og den måde, som jeg har lavet det projekt på, det er egentlig bare, at jeg har oprettet en mappe på min skrivebord, som jeg har kaldt CSS, så er jeg gået heroppe i filer, og så har jeg tilføjet nyt, en ny projektmappe, Add Project Folder. Og så har jeg sådan set bare valgt min projektmappe eller min CSS-mappe, som ligger ude på min skrivebord. Det skal lige sige, at Atom det også fungerer til Mac. Så øhm, hvis du sidder på sådan en, så er det også helt fint at bruge den. Øhm, det jeg skal have gjort nu, det er, at jeg skal oprette et HTML-dokument. Og hvis du har set vores øh, HTML-kursus, så ved vi, at øh, for at gøre det, så højreklikker vi, trykker new file, og så skriver vi bare, lad os kalde den lektion 1. Og så skal vi huske at navngive den punktum html, for det er en html-fil. Lektion 1, html. Sådan der. Her der indsætter jeg noget html, og det har jeg kopieret, så jeg sætter det bare ind. Du vil kunne finde det her html under videoen, så du også bare kan kopiere det ind. Det første vi lige gør, det er at vi gemmer vores html-fil. Så jeg trykker Ctrl-S, og så forsvinder det her lille blå ikon, der ligger heroppe i det her kryds, som indikerer, at vi mangler at gemme. Nu kan jeg så godt tænke mig lige at åbne den her fil i browseren, så jeg finder min mappe frem, den har vi liggende her. Det er lektion 1, det er den fil, jeg lige oprettet. Den kan jeg bare dobbeltklikke på, fordi min øh, styrsystem ved, at en HTML-fil, der er det Chrome, der den skal åbnes med. Så der dobbeltklikker jeg bare, og i det jeg dobbeltklikker, så bliver min fil åbnet i min Chrome browser. Og som I kan se her, jamen så er det jo faktisk bare mit paragraftag her, som der bliver vist, øhm, og der er ikke nogen styling på eller noget som helst, det er bare ren tekst. Vi har hverken bestemt en bestemt størrelse på teksten, vi har hverken bestemt en bestemt farve, eller noget som helst, så det her det er bare sådan, som Google Chrome mener, at et paragraftag det skal se ud. Men det kan vi selvfølgelig lave om på, og det gør vi med CSS, så lad os prøve at hoppe ind, i Atom igen, og så lad os prøve at lave en styling af det her paragraftag og bruge noget CSS. Det jeg gør, det er, at jeg går op i mit paragrafelement, og så tilføjer jeg en attribut, som hedder style. Og det betyder altså, at nu er vi klar til at style vores element, vi er klar til at bruge CSS. Og den måde, jeg godt kunne tænke mig at style mit paragrafelement på, det er ved at øge fontstørrelsen. Så jeg skriver font size, og så sætter jeg den til 20 pixels. Jeg gemmer og prøver at åbne min, øh, min side her i browseren, prøver at reloader, og vi kan nu se, at teksten er blevet større, den er nu 20 pixels. Og det er faktisk sådan, at CSS det fungerer. Vi går ind og siger, jamen at det her element, det vil vi gerne style på en bestemt måde, i det her tilfælde der har vi sagt, at det skal være have en en, en fontstørrelse på 20 pixels, men det kunne faktisk være hvilket som helst andet element på din HTML-side, som du kan gå ind og arbejde med og ændre på, øh, hvordan det ser ud og hvordan det ligesom øh, skal vises i browseren. Og øh, det er faktisk det for den her video. I den næste video der skal vi se på et par forskellige måder, hvorpå du kan indarbejde eller hvordan du kan bruge CSS på din hjemmeside. Vi skal kigge på inline-styling og vi skal kigge på styling ved hjælp af style sheets. Så øh, jeg håber, vi ses i næste video. Hej hej!